Hallo, du er på. Hej, og velkommen til PR1. I dag så skal vi møde politimesteren. Ja? Og så skal vi også kigge lidt på vejret. Ja? Hvad hedder politimanden, mesteren, hvad du kalder ham? Han hedder vist, hvad var det nu, han hed? John P. Han hedder vist John P. Ja, John B. Altså, det her det duer jo ikke. Du skal sige John B. Og så skal du huske, at vi har nyhederne. Og så er det hemmelige hjørne. Ja. Kom så. Sig det nu. Okay, John P. John B. Nå, John B. Ja, tak for det. Hey, det er politiet. Du der, stop. Har du nogen våben på dig? Nej, jeg har slet ikke nogen våben. Må jeg prøve at tjekke dig? Ej, værsgo. Hvad er det her? Det er så træ. Ja, det er fint. Små du bare igen. Ja, mange tak. Hallo. Jo. Altså, jeg skal lige Så vil jeg tænke på, at der kommer våben på dig, ikke? Nej, det er sikker. Tjekke med. Ej, altså. Jeg tror på, at du ikke har nogen. Ja, altså. Du må kigge og kigge. Hvorfor jeg kan stole på dig? Hvad er det her? Det er bare sødt, tror jeg. Hvorfor render du rundt med støv som et træstykke? Det er fordi, jeg har brækket i nakken, så... Ja. Er du helt sikker på, at må jeg godt tjekke dig? Nej, ja, det er. Du må lige sætte. Ja, det føles så. Hvad er det her? Det er et lejse, hvad skal det være? Jeg smutter igen. Hæt. Skal lige slappe af. Læg det her våben. Hey. Politiet! Smid våben! Smid våben! Jeg har også et våben. Okay! Hallo, vi er startet. Ja. Goddag. Velkommen til vejret. Jeg er kommet til Hawaii, som I kan se. Men der er desværre lidt blæst og sådan noget, så det er ikke så godt. Der er cirka 2 grader her på Hawaii, så det fryser rigtig meget. Det er derfor, jeg tager min store uldtrøje på.
så kommer der noget vind derudfra. Ja. Der er lidt vind. Så kan I se, jeg slikker her lige på en dejlig græsplæne og soler mig. Så i Danmark, der har jeg sgu lige fået at vide, hvad temperaturen er. Og, men jeg har fået at vide, at der kommer noget cooling ind fra venstre side. Noget blæst. Så har jeg fået at vide, at der er sådan... Folk, de ligger meget i sådan en tøjl her på stranden, eller det måske. Hvad kører vi egentlig? Er det vejret? Ja. Ja, så vil jeg gerne bede vinden om at stoppe. Okay. Det er snydevind. Der er faktisk 75 grader varmt her på vejen, derfor jeg tager min t-shirt på. Og i Danmark har jeg hørt, at der onsdag kommer 2 grader og sne. Rigtig 10 meter høje snedynger, så det bliver rigtig dejligt. Ja, så det bliver rigtig dejligt, så jeg kan komme ud og kælke, så. Tak for jer. Kom så! Alle, der har været med i dag. Ja, vi siger tak for en fantastisk dag. Du er kommet herop. Og vi kunne ikke lige være her alle sammen på tid, inden vi ikke var her. Og nu er de andre, men altså, I har været fantastisk publikum. Så vi siger tak for i aften! I dag. Ja, i dag. Mod aften. Mæh! Mæh! Ha' det godt, hjemme i stuen!